Når jeg træder ind i omklædningsrummet her, jamen, så dufter det af 1954, da jeg startede som 9-årig herude i Præstø fodboldklub. De minder, jeg har, det er, at jeg kom jo lidt uden for Præstø. Jeg boede i Skibæng, som ligger et par kilometer uden for byen. Og så har jeg fået nogle utrolig dejlige kammerater, som jeg har spillet bold med faktisk helt vejen igennem min karriere. Da jeg startede her, det startede jeg på Lindfuld, og så spillede jeg det et par sæsoner, indtil jeg rykkede op som drengespil. Der var kun jo et hold i hver kategori af drenge og Lindfuld, og det var det samme, da vi går op på junior. Så kom der jo lige den skillelinje, at vi her i Præstø ikke havde noget yndlinghold på det tidspunkt. Og det vil sige, når man så blev for gammel til juniorbold, så var der kun én ting, hvis man ville fortsætte ned til fodbold, det var at rykke op på anhold og så starte sin voksenkarriere der. Det gjorde jeg i 61. Jeg var 15,5 år gammel. Og så er der også kommet pigefodbold til, og så den senior. Så kom der det store fremskridt, hvor vi ikke skulle være støvler, når vi kom hjem. Og det var, da vi fik etableret en meget, meget flot, dejlig kunstgræsbane. Det er virkelig behageligt at spille på. Det er vi virkelig glade for. Og så er der nogle superveteraner, der mødes hver torsdag. Det er virkelig dejligt, at de der gutter stadigvæk vil møde op. Der er ikke nogen, der taber med vilje, kan jeg godt sige, at vi er virkelig på selv. Præstø er en by med mange muligheder. Med flere daginstitutioner og vores 60-sporede skole kan vi tilbyde et trygt nærmiljø for vores små beboere. Vi har gode handlemuligheder til dagligdagen og et udvalg af caféer og restauranter, når noget skal fejres, eller det bare skal være ekstra rart. Når de skudstærke fodboldben skal holde en pause, er fjorden et aktiv, hvor du både kan komme til fjordsvømning og vinterbadning. Præstø, et trygt sted at være.